Et økosystem er et afgrænset område i naturen, hvor der sker et samspil mellem levende organismer. Herunder er der abiotisk faktor og biotisk faktor, hvor biotisk faktor det er samspillet mellem de levende organismer, altså det vil sige alt levende. Og abiotisk faktor det er forskel i temperatur, lys, fugtighed, jordens struktur, pH, vand osv. Altså det vil sige de ikke-levende faktorer. I et økosystem er der en fødekæde. En fødekæde er en kortlægning over, hvem der æder hvem. I økosystemet er der konsumenter, som er de forskellige reaktanter i økosystemet. Konsumenter er planteædere, nedbrydere og rovdyr, og det er økosystemets konsumenter. I et økosystem er der organisk materiale, der dør, og derved frigiver nitrat og fosfor, som giver liv til nyt. I fødekæden er der primært producenter, som er planter, og nedbrydere, som æder planterne. Hvad er vækst? Vækst er, når kroppen indtager næringsstoffer, som den derved vokser af. Planter modtager energi gennem fotosyntese. Fotosyntesen foregår i plantecellens grønkorn. Den kræver lys, kuldioxid og vand. Ved hjælp af lysenergi bygges kuldioxid og vand sammen til en energiholdig glukose og ilt. Ilten er fotosyntesens affaldsprodukt. Respirationen foregår i mitokondrier, der findes i alle planteceller. Ved respirationsprocessen overføres energien i glukosen til ATP, der kan udnyttes, når planten udfører et arbejde, såsom at optage næringsstoffer gennem roden. Den samlede energi, som planten modtager fra solen, kaldes bruttoprimærproduktionen, og den overskydende energi, som planten derved har til at vokse af, kaldes nettoprimærproduktionen. That's all.